You're listening to the DanishTube cast, the #1 podcast for those learning Danish. If you like what you hear, please leave me a review within the Apple Podcast app, on Google, or wherever else you might be listening. It will help other people find this podcast and let them know that you enjoy it and find it useful. Also, if you would like to be a guest on the podcast, if you are learning Danish and would like to come along, chat, learn a bit of Danish on the fly, you can do exactly that. Or maybe you speak fluent Danish already and just want to have an interesting conversation. If that sounds like something for you, you can write to me at danishtuberocks@gmail.com or find me on Instagram at danish_tube. Let's get into today's episode. Velkommen til endnu en episode på DanishTube kastet. I denne uge skal jeg simpelthen hygge mig med Belinda. Hej min ven, velkommen. Tak, det er dejligt at være med igen. Det er ærligt, det var faktisk meningen, at du skulle være med i sidste uge, men så skete der nogle tekniske problemer, som gjorde det lidt svært for os. Så du kom ikke med i den episode, men har du lyttet til min samtale med Lasse? Ja, med Lasse, det var meget interessant. Det var en interessant samtale faktisk. En hyggelig samtale også. Jamen, vi skal starte med lidt noget nyt, som jeg kalder bare ugens nyhed. Og du ved, når man snakker om nyheder, er det normalt noget negativt noget. Så jeg tænkte her på podcasten, at vi kan prøve at gøre det til noget positivt. Så også når vi hører noget, som er lidt nederen, så kan vi tænke, men hvad er det gode ved det? Så ugens nyhed, det er simpelthen, at England skal have en ny konge. Er det stort? Yeah. Betyder det noget for dig? Fra Canada, så for os, det betyder den stor betydning, fordi vi er en del af de Commonwealth, og så en del af de land, som England har stadig forbindelse med. De lande, de erobrede, måske. You're part of the Commonwealth, so kind of means something to you. Men er du en fan af kongefamilien? Are you a fan of the royal family? Jeg er en fan af dronning Elizabeth. A fan of the queen. Hun var en rigtig hun er en role model for en rollemodel. mange kvinder, rollemodel, fordi hun var i magt. Det var var det ikke noget som 75? Nej, ikke så mange. Måske 70 år. Yes. 70 years she was in power. Ja, der er lang tid for at være en offentlig stilling. Så det er svært, tror jeg. Jeg læste, at der kun er en fransk mand, tror jeg. Jeg tror, han hed Ludvig, og han var konge i 72 år, eller sådan noget. Så er han den eneste, 72. som slår Elizabeth. Jeg tror, mange er lidt fascineret af kongefamilien og dronningen. Hvorfor tror du, det er? Jeg tror, det er nogen, som kan ikke lide den imperialistiske struktur af kongefamilie, og at vi skal skifte til en mere moderne måde. Og, so some people don't like it. I think we should change to a more modern. Jamen det kan også være en grund til, at folk er fascineret af det, fordi man kan også tænke, jamen hvorfor har vi det her stadigvæk? Det er noget gammeldags noget, traditioner og alt det her. Ja, præcis. Og jeg synes også, det er lidt sådan. Jeg er ikke sådan en stor fan af kongefamilien eller sådan noget, men jeg synes, det er sejt, at England skal have en konge. Jeg synes, det er lidt spændende, at de skal have en konge igen.
It's a bit exciting that they will have a king after so much time. Ja, vi skal se, hvad vil ske med kongen Charles. Ja, nu. Charles. Det er så sjovt, fordi jeg har en ven, altså jeg har hørt i går, at i Argentina, de kalder ham for Carlos, og ikke Charles. Jeg kan ikke forstå, hvorfor. Min ven sagde, ja, kongen Carlos. Jeg var bare sådan, hvad med det? Kongen! Han hedder ikke Carlos, men okay. Det er jo så sjovt. Nå, men det var ugens nyhed. Det er spændende. Men vi skal snakke om noget helt andet. Vi skal snakke faktisk om materialisme. Det bliver lidt dybt, som normalt. Og jeg har faktisk sendt et billede til dig, som du kan se i dokumentet her. So I've sent a picture to Belinda, and we're gonna start by just describing what this picture is. So, Belinda, hvad er det for noget? Hvad kan du se i dette billede? Hvad kan du se på dette billede, og hvad tænker du på, når du sådan kigger på det? Der er en mand, som sidder i skrivebord på en kontor, og han ser trist ud med arbejde. Og han tænker om andre ting. Han tænker om tjene flere penge og vinde en konkurrence og også bliver lidt mere populær med kvinderne. Sådan. Who doesn't want that? Ja. Så der alle er materialistiske ting. Sådan. So we have a picture of a guy, a man who's sitting at a table, and when you say at a table, you can say ved bord. Han sidder ved bordet. Ved bord. Okay. Yeah, and he's thinking, has some like, jeg tror man kalder dem for tænkerbobler. And he has some money in one of them. Another one, he's got a trophy. He's thinking about winning. And then he's with two women. So maybe also thinking about winning. Så det repræsenterer lidt materialisme. Og hvad tænker du på, når du ser dette billede? Jeg tror, det er en rigtig god eksempel af mange mennesker i vores samfund. Vi altid vil gerne have mere og flere materialistiske ting for at være glad, eller for at få måske en status i samfundet. I think we can all relate to it. It's like a good example of how we are in our society, that we're always thinking about getting more, getting a better status, whether it's money, whether it's a trophy or whatever. So så jeg tænkte, vi kunne lige starte med at beskrive, hvad det er for noget. Hvis du skulle beskrive materialisme, jamen, hvad er det egentlig? Vi har sådan lidt gjort det, men kan du sige noget andet? Ja, jeg tror, materialisme, det er en måde, at vi dømmer hinanden eller andre mennesker baseret på, hvad de har, de ting, de har. Så det er, hvorfor vi har brug for mere i vores liv. Det er meget godt. So it's like we judge, it's kind of the way that we judge people by what they have. Ja, det er en stor del af vores samfund. Jeg tænker lige pludselig, at der er mange sange, som handler om sådan noget. Sådan, sig hvor meget jeg har, sig hvor mange penge jeg har, kig på alle damerne. Jeg tænker på rapmusik, selvfølgelig. Men tænker jeg også. Cool, vi har en lille beskrivelse. Jeg har taget ordbogens beskrivelse med, og de siger, at det er en levesanskuelse eller levevis, which basically means en levestil, a lifestyle, hvor der lægger stor vægt på penge, status, symboler og nydelse af materielle goder, i stedet for på åndelige værdier. Nice, so basically what we said, you're putting all your focus on money and status, enjoying material goods, rather than spiritual values. Sådan. Og hvor tror du, det her kom fra? Hvordan er det opstået? How has it come to be, this thing of materialism? Jeg tror, det er naturlig, det er menneskelig natur, like
human nature. At vi vil tilhøre en gruppe, og vil gerne, at andre mennesker kan lide os. Og så i vores samfund, når vi har flere penge, kan vi købe mere, og så måske vi vil få flere venner eller mere respekt. Og så jeg tror det er hvordan it's been a natural progression, this thing of wanting to, I don't know, working your way to the top, getting more friends, getting like you said before, it's sort of become how we judge success in a way. Sådan man måler succes. Men er det en god ideologi? Hvad er konsekvenserne af at bo i et individualistisk samfund? What are the consequences of this individualistic society? Hvad tænker du? Jeg tror på en måde, det betyder, at mange mennesker er selfish, fordi vi tænker bare på sig selv, og ikke på det velfærd af de andre, fordi vi vil have mere status med materialistiske ting. Ja, men er det ikke fint? Hvorfor kan man ikke bare gøre det? Fordi vi deler verden og er en del af samfundet, så vi skal, det er vigtigt, at vi bidrager til den velfærd af den kollektiv. The problem is it becomes a selfish thing, and then we're only thinking about ourselves. We're not, what could I say? Yeah, we don't care about the welfare of others, or rather, we're just too focused on ourselves, which, of course, causes problems. Makes everything into a battle. Det er en generalisering, selvfølgelig. Det er ikke kun dårligt, skal vi også huske. Og jeg tror, det var mit næste spørgsmål. Jamen, er det kun noget negativt noget? Og hvis ikke, hvad er de positive aspekter? Jeg tror, det er også positive aspekter til materialisme, fordi der er en måde, at vi bruger for at have motivation og drive til at opnå mere, og finde nye måder at gøre ting også. Og teknologi er et eksempel. Gives us more motivation to achieve more. Og så har det gjort det også muligt for folk at drive virksomheder, at skabe noget, at bruge deres kreativitet, at opfinde produkter, ydelser og alle mulige ting. Det er selvfølgelig meget godt. Og vi kan også bare lide at have luksusting. Hvorfor tror du det er? Hvorfor kan vi lide det så meget at have luksusting nu? Fordi luksusting er smukke, og også igen en status symbol, når vi har luksusting. Og vi ser, at influencers eller kendt mennesker, celebrities, har luksusting, og så vi vil også gerne have det samme. Ja, berømte mennesker. De berømte mennesker, Ja, altså i forhold til penge, så giver det selvfølgelig også en masse frihed, når du bare har penge. For mig er det største, det ved jeg ikke, det største punkt måske, bare at jeg ville ønske, at jeg bare havde frihed til at købe, hvad jeg vil, når jeg vil, eller ikke hvad jeg vil, men de ting, jeg har brug for. Fordi du ved, nogle gange har man virkelig brug for noget, men så sidder man og tænker, jeg har ikke rigtig pengene til det, og sådan er det, når man er et almindeligt menneske, uden millioner på kontoen. Så,
Men det er også bare fedt at have nogle fede ting. Ja, nogle gange er det dejligt at just købe en ting bare for at købe noget. Bare fordi det er sjovt. Yeah. Det er fedt. Ja. Jeg har tænkt et stykke tid på at købe en bil, for eksempel. Men jeg har ikke brug for en bil. Det er kun fordi, det er en luksusting at have. Yeah. Og jeg tænker meget på sådan noget, så jeg tænker altid, Liam, er det virkelig nødvendigt? Det koster så meget. Så er det alle mulige andre ting, men det ved jeg ikke. Jeg savner det lidt, det er bare det. Har du haft en bil før? Ja, det har jeg, men jeg har ikke brug for bil. Ja. Nej, det er det. Især der er boet i Danmark, havde jeg ikke brug for. Nej, slet ikke. Bare en cykel. Ja, præcis. Det var fint. Ja. Jeg kan måske sige, at jeg har mere brug for det i Sydamerika, hvor alt er sådan lidt længere væk, men man kan altid tage med en bus. Det er bare et tog. Offentlig transport er god i det er fint nok, synes jeg. Ja, det er okay. Ja. Der kommer busser så hele har du tiden. ikke brug for en Nej, bil. ikke rigtigt. Det synes jeg ikke. Det er mere, hvis man vil rejse langt. Så er det, igen, det er lidt luksus, det er komfortabelt, hvis du har din egen bil, du skal ikke stå og vente på en bus. Du kan gøre, hvad du vil, du kan stoppe, når du har lyst. Så det... Ja, du er ikke afhængig af tidsplan af bus eller tog. Exactly, so that luxury of having a car, it can be just luxury, just like, I just want a car because it's so cool to drive in a car. But then the other side is there is also a lot of good points about it. Like you can just travel far, you can stop when you need to piss, you can do whatever you want to do. Yeah. Cool, vi holder lige en pause, og vi skal give et shout-out. Og vi har et spørgsmål at svare på. Det hedder skriv og spørg, write and ask. And you know, if you have any Danish related questions or whatever, write to us, danishtuberocks@gmail.com. And today it was, we have a message from Tiffany. She asked, hun siger, jeg har et spørgsmål. Kan du hjælpe eller hjælper mig? Why is it when you have a sentence like jeg svømmer, that it sometimes becomes jeg svømme without R? Why does the verb drop the R and end in an E, like spise, spiser, fortælle, fortæller, sove, sover? It's bugging the hell out of me, and I'm awful at grammar. I actually gave her a quick response and said, well, actually, you never say jeg svømme without an E. Without an R. You always have an R. But do you know anything more about this, Belinda? Could you? Jeg tror, at man dropper R, når man bruger en modelverb. Så er det Tiffany? Tiffany, ja. Tiffany kan sige, jeg kan svømme, eller jeg vil svømme, eller jeg må svømme. So. Exactly. So basically, when you have these modal verbs, and there's basically 4 of them that are very common: can, skal, vil, må. There's a couple of other ones, but they're the most useful ones. Anytime you use one of those, the second verb will not have an R on it. But anytime you write like just a pronoun like I, he, she, you will always have an R if it's in present tense. Jeg svømmer, jeg løber, jeg snakker, with an R. You only not, of course, if it's in past tense. So that's basically it, I think. I don't think it's any more complex than that. So I hope that helped you, Tiffany. DanishTube. Thanks again for listening to this Learning Danish podcast for you, the Danish learner. If you didn't know it, I do actually teach Danish. That is my full-time job. So if you are on the lookout for a cool Danish teacher looking to improve your skills, or maybe just fine-tune your language, get in touch with me. Write to danishtuberocks@gmail.com. I would be super happy to hear from you and to help you on your Danish language journey. Vi fortsætter. Så vil jeg høre, Belinda, om du er materialistisk. Synes du, at du er? Ja, selvfølgelig.
Det er... Material girl in the material Ja, world. jeg vil sige, jeg er materialistisk, really, Okay. men jeg prøver bare at købe ting, at jeg har brug for. Men da jeg var yngre, selvfølgelig købte jeg meget lort. Bare fordi jeg Som hvad, var for eksempel? ude og shopping. Det var altid tøj. Jeg Clothes. købte meget tøj, at jeg... det var meget, at jeg havde aldrig brugt. Og så fordi det var bare på udsalg, og så jeg købte tøj og sko. Ja. Det er for nemt at købe for mig. Du gør det svært ikke at være sexist, når du snakker om tøj og sko. Det er sådan en typisk kvinde, som har meget tøj og mange sko. Nu er du blevet bedre til det, okay. Jeg prøver nu at leve lidt mere minimalistisk, fordi jeg har gået udlandet og rejst meget, så jeg indså, at jeg ikke har brug for så meget ting, mange ting. You realized through traveling, living abroad, that you don't need so much. Det gør noget ved en. Når man rejser meget, når man flytter meget, så tænker man, har jeg virkelig brug for alt det her? Jeg har rejst en gang fra Spanien til, det var til Danmark, og vi havde virkelig mange ting dengang. Og det var et mareridt at flytte. It was a nightmare to move house. Så jeg er også lidt som dig. Jeg har lidt svært ved det nogle gange. Jeg kan godt lide at købe ting. Men jeg prøver virkelig at være lidt mere minimalistisk. Ligesom du siger. Vil du sige, at du er materialistisk? Ja, lidt. Okay. Lidt. Og jeg har fået det måske af min mor. Min mor er lidt snobbet, må jeg sige. Okay. Ja, hun kan godt lide sådan flotte ting, og det er sjovt, jeg kan huske altid, at hun vil sige, for eksempel til min stedfar, hvis vi skulle ud et sted, hvis han havde nogle sko på, som var lidt beskidte, så vil han sige til ham, nej, dem tager du ikke på, dem skal du skifte. Jeg tager ikke ud med dig, men når du har de der sko på. Wow, okay. Forstår du? Det var din far, som sagde. Ja, min stedfar teknisk set, men min far, Yeah, I'm making sound worse than it is, but my mother is, she likes nice things. She's a bit proper, and she likes, I remember her sort of giving my stepfather a hard time if he was wearing some dirty shoes. Like, I'm not going out with you when you're wearing those. You've got to change them. Så ja, jeg kan også lide dejlige ting. Jeg kan også lide at bo godt. Du vil have et godt sted at bo, hvor det er rent og... Men jeg er sådan en person, som bruger lidt tid på at, at scrolle på for eksempel eBay eller Marketplace, dem slags ting. Ikke fordi jeg kigger efter noget specifikt, bare fordi jeg synes det er hyggeligt sådan at kigge lidt på varer. Hvad kan jeg købe? Hvad har jeg brug for, som jeg ikke vidste at jeg har brug for? Yeah. Gør du nogle gange det? Ja, nogle gange kan jeg bruge meget tid bare at scrolle på Marketplace, fordi måske vil jeg finde noget, at jeg vidste ikke, at jeg havde brug for. Og så, præcis. Ja, og jeg kan også gemme noget og, til en list, og så lidt senere er det nemmere hurtigere at købe. Aha, så det er ikke kun mig, der gør det. Det er godt at vide. Det er bare forskning? Research. Yeah, I do it as well. Like waste quite a bit of time just like looking at shit like, oh, that's cool. Look at that. I didn't know that existed. Usually starts with something specific I want, but then you just start, wasting a bit of time. Yeah. Men du sagde, at du i fortiden har brugt mange penge på tøj og sko.
Hvad med nu? Hvad bruger du dine penge på nu? Nogle gange tøj, men bare når tøj, jeg har brug for. Men nu bruger jeg fleste penge om tur eller til at rejse. Ja, for mig de oplevelser er vigtigere end fysiske ting. Ja. Experiences more important than physical things. It's a good way to live, yeah. Ja, og nu kan vi rejse igen efter 2 års pandemien. Det koster også meget at rejse, så det giver mening, at du bruger mange penge på det. men for mig det er fint. Fordi jeg bruger ikke så mange penge om andre luksusting. Og når du siger andre luksusting, hvad tænker du på præcist? Taske? Okay, ja. Taske eller accessories, bags. Ja. Eller tilbehør. Bil eller hus. De store ting. Ja. Sådan. Ja. Bor du til leje så? Ja. You rent your place where you're living? Ja. Ja. Så jeg har fleksibilitet til at flytte igen, hvis jeg gerne vil lave det. Sådan. Ja. Jeg synes det bliver mere og mere normalt, at man bor sådan. Det bliver også sværere og sværere for de den yngre generation, jeg kan ikke tale nu, at købe et hus, tror jeg. Ja. Og hvad med den her køb og smid væk mentalitet, som vi lidt har i vores kulturer, sådan verden over? Hvad synes du om det, og køber du selv nyt, sådan altid, eller køber du også brugt nogle gange? So what about this? I said køb og smid væk. So like buy and throw away. What do you think about that? Like, do you buy used sometimes? Nogle gange tager jeg til en genbrugsbutikker for at finde noget unik. Sådan. Men fleste af mine ting er ny. Det er også et problem, jeg har. Ja. Så jeg køber altid nyt. Det er meget sjældent, jeg køber brugt. Og det, som jeg sagde, jeg er lidt snobbet. Det kan virke som om jeg er meget hippie, men jeg har faktisk lidt svært nogle gange med at købe brugt. Yeah, sometimes difficult for me to buy used, especially when it's like something like a bike or teknologi, en cykel, fordi det skal bare virke. Jeg gider ikke købe noget, og så går det i stykker 10 minutter senere. Ja, det kan jeg godt forstå. Og jeg prøver også at donere gamle ting, som jeg har ikke brug for. Sådan. Ja. Jeg tror, den eneste, jeg altid køber brugt, det er faktisk biler. Hvis jeg har købt en bil, så er den brugt. Men det er fordi, de koster kassen. Ja, men der er mange biler, som virker meget godt, som er brugt. Så det er fint at købe en brugt bil. Hvad med tøj? Har du nogensinde købt brugt tøj? Hi again, and thanks for listening to this episode on the DanishTube cast. If you would like to listen to the rest of this conversation, you can do so very shortly by subscribing within the Apple Podcast app. Alternatively, you can go over to Patreon, where you can hear the rest of this conversation, as well as get access to Danish exercises, live streams, and some pretty sweet DanishTube merchandise. Not only will you be supporting my work and making it possible for me to improve this podcast for you, the listener, but you will also get some pretty cool Danish stuff back for your bucks. So if that sounds like something for you, follow the link in the description. Otherwise, I will see you again in the next episode. Danish.